Hvad så? Har I en god jargon eller hvad? Man kommer højere op. Hej. Er det vores nye profilbillede? Det går på så sat. Denne så her. Nej, ja. Hej, ikke mere. Du kan sidde på bordenden der, eller hvad der. Nej, det kan hun heller ikke, det er, jeg skal stå og byde jer velkommen. Ja. Ja. Hallo. Og velkommen ombord her på Mira. Ganske kort om Mira. Den er 104 år gammel. Og den er bygget til at sejle København-Malmø med passagerer. Og efter det, der kom den til at sejle København-Helsingør med passagerer. Så kom den til Aarhus og sejle med skolebørn. Og så kom den her til Middelfart i 1966. Den der nydelige herre, der står herinde, kaptajnen, det er min bror, han hedder Hans. Og jeg hedder Michael. Og det vi gør nu, det er, at vi sejler her sydpå. Vi håber, at vi ser nogle marsvin. Så rigtig gode ture.
og det er jo en pattedyr, og det er den eneste hval, der yngler i Danmark. Det, der er ved dem, det er, at det er damerne, der er størst. De er 1,70 meter og vejer ca. 70 kilo, og hannerne er 1,50 meter og vejer ca. 50 kilo. Det er lige nu, de får det, der hedder kalve. Og sådan her ser kalvene ud. Cirka 70 cm lange. Så den her, den tager i løbet af sådan 5-6 dage 5 kilo på. Fordi så fed er moren. Den her, den bliver ved moren i 8 måneder. Så siger hun til den, så kan du godt blive hjemme på. Fordi mor er gravid igen. Og mor er gravid i 10 måneder, og hun får cirka en kalve gang om året. Så der er flalt på. Hvad? Der hvor vi sejler lige nu, der lever de af fisk og af skaldyr. Og så det nye, det er blæksprutter. Har kommet blæksprutter i Lillebælt. Og der regner jeg med, at de er kommet herop ved, at der er nogle tankbåder nede i, nede i Middelhavet. Har taget vand ind, og så har de pumpet ud, når de er kommet herop. Derfor er der kommet blæksprutter i Lillebælt. Og man kan se det, fordi marsvinene har, når det er, man obducerer dem, så er der blæksprutter i maven på dem. Der er sket det her i Lillebælt, at der er kommet sorte hummer. Der har ikke været sorte hummer siden 1962, de er kommet igen. Og så er der jo blevet fanget tun her. Den sidste tun, der blev fanget, den vejede 89 kilo, så det er jo ordentligt nogen, der... Så et eller andet sker der altså med vandet her. Men her, hvor vi sejler nu, det var her. Man drev marsvin ind i gang med det. Og så gjorde man lige op på bæren, og så kaldte man slagtede. Og så spiste man kød, og så brugte man skægget til olie. Og det var især til olielamper. Og på et tidspunkt var det sådan, at alle olielamper inde i Odense, de blev fyret op med spæk fra marsvin. I 1944, der er de sidste blevet fanget her, det var altså under 2. verdenskrig. Og for ikke så længe siden, der havde vi en lokal middelfart med ude at sejle på 86 år, her Vestergaard. Og han kan huske, hvordan det smagte. Han fik dem røget, det er i 1944. Og han sagde, at det smager meget godt, hvis man fik rigtig med salt på. Jeg har en kammerat inde i middelfart, det er Jakob. Og Jakob, han er oppe fra Færøerne. Oppe fra Færøerne, der må man stadig have jæbe og spise, og det gør de. Og Jakob, han siger også, de smager godt. Jeg vil lige sige, at Jakobs livret, det er forhuder, der har været gravet ned i jorden i 3 måneder, og så spiser man, så er vi ikke. Men sidste nye vide, det var på den sidste tur, vi var på her, for et par timer siden, der var der en mand med, der lige havde spist det. Og han kunne fortælle, at kødet er helt sort, og at det skal ligge imellem i 5 dage, og så smager det rigtig godt, sagde han. Han har spist det op på Grønland. Så nu er der altså bevis for, efter hvad han sagde, at det smager godt. Nu er vi ser dem, så er de oppe en 3-4 gange, og så er de væk. Og de kan dykke i 6-8 minutter. Og de svømmer sådan mellem 20 og 25 km i timen, så de kan være langt væk, når de kommer op. Så det gælder om at være hurtig, både når vi skal se dem, og også her med kameraerne. Rundt om Fyn, der er der et sted mellem 2.000 og 3.000 marsvin. I alle danske farvande, der skønner forskerne, der er ca. 100.000. De ved det ikke. Men hvad de ved 100% sikkert, det er, at i Nordsøen, der er der 7.000, der drukner om året. Og det gør de, når de går i fiskernes trål, når de store trålere de kommer. Så ryger marsvinene ind i, og så drukner de, fordi de skal op og have luft. Men fiskerne har pligt til at tage dem med i land. Så hvis nu er I kommer til Hvide Sande, Thorsminde, de her store fiskerbyer, så er der altså nogle store lysegrå kar, og der kan man gå ned, og så kan man se, der ligger det. Fordi de skal tælles. De er meget svinde her. Herinde i de indre danske farvand, der er der jo net. Men der har man formået at finde ud af, at den tole marsvin sender til hinanden, når de alarmerer hinanden. Den har man kunne få ind i en elektronisk lim, som skal sidde på nettene. Så kommer de svømmende marsvinene ud til den sonarlyd, og så ryger der et alarm tilbage. Og så tror den, at det er et andet marsvin, der alarmerer, at der er fare på færre, og så kommer de ind i nettene. Okay.
Og så her til sidst. Det her har oprindeligt været en kødædende ko. Og så tænker man, hvordan pokker vi i det? Det er fordi, at de her knogler, der går ned her, de er formet nøjagtigt ligesom forbenene på en ko. Så derfor så siger forskerne, at det har været en kødædende ko. Og ungerne, kalvene, har altid heddet kalve. Lige siden de første skrifter. Så der må jo være nogen, der ved noget om det. Har I nogen spørgsmål? Så spørger I bare senere, ikke også? Er det okay? Hvis I har et eller andet, kommer I tanke om. Her hvor det er Jens Segel, der lever sig for en fisk. Hun er ganz nøje tintenfisk. Det svarer ni tintenfisk her. Og ved Jens Gibles tintenfisk, og der skal Thank you.
bakspejl. Nå, nå. Luftig og kølig. Ja. Der er højskolen, ja. Ej, hvor godt. Ja. Godkendt. Thank you.